I jagten på lykken leder vi mennesker ofte uden for os selv. Vi bruger for eksempel meget tid på sociale medier, men lige præcis på de sociale medier bliver vi ofte lidt væk fra os selv. Din natlige drømme er en fantastisk sparringspartner, når det kommer til for alvor at få fat i, hvem du er, og hvad der derfor er det rigtige liv at leve for dig. Søvn er bogstaveligt talt livsvigtigt. Rigtig mange af os sover ikke nok om natten. En årsag til det er hos mange, at vi simpelthen ikke er gode nok til at holde rigtige, ægte pauser i løbet af dagen. Og her er en rigtig pause, en pause, hvor vi for alvor får ro på tankerne. Det her er for eksempel ikke en pause. For at kunne huske dine drømme, ja, så er det et godt sted at starte at begynde at skrive dem ned. Eller som jeg gør, at indtale dem på en diktafon. For at kunne huske dine drømme, skal du grundlæggende interessere dig for dem, have en voksende tro på, at de vil dig noget, og ikke mindst, at de kan hjælpe dig til at komme til at leve det liv, du rigtig gerne vil leve.